Yes. Godmorgen. Velkommen til Pinsegudstjeneste. Det er jo en helt fantastisk dag. Vi elsker børnesange. Er det ikke rigtigt? Jamen det er fordi, jeg var vildt. Og vi er knap, sætter fuld i sanden, ikke stop. Vi er noget på hjertet, og det er ud. Det er spræng fra i gaden, for der er ud. Og vi er knap, sætter fuld i sanden, ikke stop. Vi er noget på hjertet, og det er ud. Det er spræng fra i gaden, for der er ud. Det er det bedste, som vi har. Nu er vi samlet på dette sted, hvor Gud har lovet at være med. Men festen starter, for vi parade, og bygger stedet op med sammen. Nu er vi samlet på dette sted, og Gud har lovet at være med. Men festen starter, for vi parade, og bygger stedet op med sammen. Halleluja, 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 halleluja. Jesus, tak fordi, at vi midt i en weekend, som startede med sygdomsbevidsthed og
den nedtur, som er forbundet med det, at face, at vi er skrøbelige, at så har du alligevel formået at favne os med dit håb, og din kærlighed, og din nåde, på en måde, som gør, at uanset hvornår vores livsløb slutter her, så har vi noget at glæde os til. Vi har noget at se hen til. Tak for det, Gud. Hjælp os at fuldføre løbet i dig. Og når vi synes, du ligger og sover i båden, og det synes vi nogle gange, Jesus, og vi tænker, vi klarer ikke det her. Vil du tale til stormen og stille den i vores liv? Også når vi er bekymrede og bange. Og når vi ikke forstår, hvorfor du ikke gør, som vi havde håbet. Vil du rejse dig op og stille stormen? Vil du stille stormen i vores liv? Og hjælpe os at læne os op ad dig og fuldføre løbet i dig. Tak for en trøste weekend på mange måder i noget, vi ikke kan lide, noget, der er svært. Men du har trøstet os, og du har hjulpet os at se længere frem. Og længere frem, det er hjemme ved dig. Jeg beder om kraft til at skulle holde en pinseprædiken her. Jeg synes ikke, det er let. Men jeg beder om din kraft. At vi fortsat må blive opmuntret, at den her weekend må slutte med glade hjerter. Amen. Jeg kan godt mærke, at det er ikke så nemt for i år. Sådan vi starter. Og så må Josef opmuntre os efter alle kunstens regler. Han var nærmest den sidste, der forlod kirken i nat. Han har ikke til at smide ud. Jeg siger, at jeg kender ham ikke så godt, jeg har kendt ham på afstand, men jeg må være ærlig og sige, at jeg er glad for, at han kom. Har I det også sådan? Og jeg håber, at han skal komme og hjælpe os med ting og sager, som vi måske også synes er svært i vores kirke. At det bliver ikke sidste gang, vi møder ham. Jeg havde ikke troet det her for 1,5 år siden, da jeg tænkte ham om at komme, for der var han så syg. Jer, der ikke har været med her i weekenden, vi har haft en meget, meget stærk weekend. Og det har været fra hjerte til hjerte. I går havde vi sådan en eftermiddag efter de 2 formiddagsmøder. Der var børneevent udenfor. 40 børn var her. Og det har været rigtig godt. Men Josef er måske ikke den type, der kalder sig meget til forbøn, som jeg husker ham. Men vi lavede sådan en session, hvor vi sagde, sæt noget musik på højtaleren. Og så stillede jeg i kø, og så lidt ligesom hvis man går til præsten og har sjælesorg. Og jeg troede, der var 4 måske. Jeg kunne sådan regne ud, der ville nok være en 3-4 af jer i menigheden, der ville gøre brug af det. Det endte med, at han sad hele eftermiddagen. Og jeg ved, 5-6 af jer var inde og sige, du skal da også have noget mad, Josef. Nej, jeg får energi af det her, jeg kan lide det her. Han er sådan en terapeutisk type og arbejder også i psykiatri og sådan noget. Han er pensionist nu, 67 år, eller hvad det var, han var. Men forestil dig, en mand sidder en hel eftermiddag og snakker, og den, der tog mest tid, og som måske havde rigtig mange ting. Ved ikke, hvad I snakkede om, men Tine brugte et helt team sammen med ham. Hun sidder både i landsledelsen og har en besværlig menighed, hun skal være formand for, så hun var den, der havde mest brug for det. Og jeg laver gas, Tine. Men jeg synes, det var så godt, at du bare gjorde det. Og så stod andre derude og tænkte, hvornår er du færdig? Jeg var også til det. Men ved I hvad, venner? Det, at I gjorde det, og I gjorde brug af det, jeg havde slet ikke forestillet mig med jeres nordjyske forsigtighed og sådan dæmpethed, at I havde gjort brug af, og I gjorde det, og jeg kunne mærke, at det gjorde noget. Og så om aftenen, da vi skulle sige farvel til ham, fordi han skal jo ikke tale i det, han ville hjem, så bad jeg menigheden om at prøve at øve sig i at profetere, når vi skulle bede for ham. Komme med opmuntringsord. Og det var flere af jer, der gjorde. I sprang virkelig ud på det dybe. Det var virkelig fantastisk. Så jeg vil bare sige, at vi har haft en god weekend, som kunne være blevet meget svær, fordi vi startede med at skulle være frustreret i båden over sygdom. Og det er vi stadig.
men vi bliver opmuntret til også at se frem og tro og stole på Herren. Amen. Amen. Nu vil jeg gå i gang, og jeg tør ikke sige, at jeg holder en kort tale, det har jeg lovet, men I kender mig. Jeg er lige så impulsiv som Josef. Så, vi skal ind i Pinses budskab. Og hvis vi går ind i Apostlenes Gerninger, kapitel 1, så står der sådan, at efter sin lidelse og død trådte Jesus frem for dem med mange beviser på, at han levede. Læg mærke til mange beviser på, at han levede. Hvordan fatter man, at en mand, man sørger over er død, og har fået en uretfærdig behandling af nogle aggressive jøder, pludselig opstår han. Men mange beviser på, at han levede. Så han var nødt til at vise, at det var ham. I det han i 40 dage viste sig for dem og talte om Guds rige. Og da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen havde lovet. Om det har I hørt mig sige. Johannes døbte med vand. Vi har også besættet selv. Men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage, siger han. Om ikke mange dage. Mens de nu var sammen, spurgte de ham, Herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? De tænker så menneskeligt, så kødeligt. Vi skal have magt, ligesom vores regering, vi ikke har. Så menneskeligt at tænke, ikke? Og så siger han, det er ikke jeres sag at kende tider eller timer, som faderen har fastsat af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende, blandt andet vrå. For det skal vi også. Amen. Og så sidder de der i deres forvirring. 500 mennesker møder ham i den her tid her. Og som jeg grædede bad i fredags, 380 af dem giver sig til alt muligt andet. De kan ikke sidde stille, de kan ikke finde ud af at vente. Det er svært, hvis man er forvirret og ikke fatter en brik af, hvad der foregår. Vi er så selviske. Giv det på min måde, Gud. Du skal gøre det, som jeg vil have det. Kirken skal være, som jeg vil have det. Sangene skal være, som jeg vil have det. Prædiken skal være i den længde, jeg kan holde til, osv. Vi er så selviske i vores måde. Så 380 ud af 500, der genkendte Herren, de kan ikke finde ud af at sætte sig ned og vente. Det er skræmmende. Tænk så, 500 mennesker ser den opstandne Kristus. 380, de er bare væk. Men så sker det. 120 sad i fællesskabet og ventede. Og der står i kapitel 2, da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Og det passer jo ikke, for der var kun 120 ud af 500. Men de 120 var der. Og med et kom der fra himlen en lyd, som er et kraftigt vindstød. Og den fyldte hele huset, hvor de sad. Og tunger, som af ild, viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Der blev de alle fyldt af Helligånden, når de begyndte at tale på andre tungemål, alt efter hvor den indgav dem at sige. Og lige midt i alt det her stærke sker, hvis jeg så læser videre, så sker også det andet. Det er den her pøbens bedømmelse af det, der foregår. Jamen, de har jo drukket sig fulde i vin, og så begynder de sådan at tale ned om det, der sker. Og de har pludselig en formodighed til at stille sig frem og oversætte forsagte, generede disciple, som er ramt og ikke er kæphøje og ikke ved, altså de er ikke modige. Pludselig, så bryder det igennem. Og mens vi stod og lovede, så tænkte jeg på, tænk hvis vi oplever i vores midte, at i Vrå Baptistkirke, for vi kender godt det her med, at vi er smadret, og vi er fulde af spørgsmål, og vi er skuffet over Gud. Vi kender det godt. Vi har alt for mange, der siger farvel til os. Altså, som må gå foran. Alt for tidligt i livet. Jeg skal ikke pege ud. Men vi er alt for mange, og jeg har jo også prøvet det i mit liv med min mor, det ved jeg. Og vi er fulde af skuffelser og spørgsmål om Gud, hvordan du er god mod mig. Det kan være svært. Og vi er jo presset igen, for sygdommen er iblandt os igen på en måde, hvor vi frustreres. Vi kender det der med,
Jeg skal ikke få sagt for meget, fordi jeg forstår ikke, hvad der får. Vi kender godt den der mathed. Den kender vi i Vrå Baptistkirke. Men forestil jer, hvis vi oplever, at vi får nye kræfter, som de fik her, og vi begynder at glædes på ny og får en kærlighed igen, på trods af, at vi ikke forstår, hvad der sker med de her, så tror jeg, at det bliver nemt for vores by at sige ja til troen på Jesus Kristus som frelser. Amen. Ja. Og jeg stod og tænkte på, mens Mette, jeg elsker at se, når hun springer rundt med det. Altså, havde jeg været ung sammen med dig, så havde vi stået inde på Storkespringvandet og sunget sammen på en rigtig hippie, men jeg er ude i Christiania. Det er ærgerligt, at jeg ikke kendte dig. Det er ærgerligt, at Sten, vi havde været ustyrlige, hvis vi havde været unge sammen. Det ærger mig. Der er en helt anden frækhed på Sjælland til sådan noget med at stå frem og gøre det, end der er her i Nordjylland. Det lærte jeg i 97, der kommer til. Men tænk, hvis det bryder igennem alligevel. Gud kan gøre det på så mange måder. Og jeg stod og tænkte, mens du sprang rundt her før med det. Hvis vi oplever, at mennesker de gribes af troen på Gud, så får Kajs travlt ned i folkekirken. For nogle af dem, de vil ikke kunne tage vores sti, men de vil stadigvæk have mere af Herren, så de får travlt ned i folkekirken. Og det gør han også over i vandmigerne. Fordi vi er forskellige typer. Så det kan godt være et møde med Herren i en lidt halleluja-præget stemning i Vrå Baptistkirke, som det har været midt i smerten, har der også været halleluja-stemning her i kirken, ført til, at 3 menigheder vokser. Cellegrupper, der bliver nødt til at sige, du bliver nødt til at tage en gruppe nu. Du må gerne blive i gruppen, men en anden aften skal du også være leder for en ny gruppe, fordi nu skal vi i gang. Toget ruller. Og I er blevet presset maks her i menigheden den her weekend, for vi vil jo have børneevent. Og jeg nyder at se, at pludselig sidder, nu skal jeg ikke nævne navn, men der sidder faktisk folk her på mødet i den her weekend. Og man så spørger dem, hvad synes I om? Det var bare dejligt. Men vi kan ikke komme i morgen aften, fordi vi skal noget andet, men vi vil så gerne have været med. Venner, det er noget, det ligesom bryder igennem. Vi har det jo tit som disse disciple, der sidder sammen, usikre. Vi tror på opstandelsen. Vi tror også på mirakler. Vi har bare ikke set ret mange af dem i ro. Men Gudrun blev helbredt i går på rygsmag. Jeg bad for hende for 14 dage siden. Og hun måtte jo til sidst gå ned, for jeg tror ikke, hun sagde til mig, at den forsvandt smerten. Jeg stod men hun kom med 3 lidelser, og jeg måtte bede for alle 3. Og hun kom i tro. Gamle Gudrun. Hvad var det, de havde givet i 65 år? Ja. Josef har lavet et opslag, han delte det på vores kirkes Facebook. Han roser menigheden til skyerne. Jeg oplever, at folk ringer til mig fra alle mulige steder i landet. Der er flere, der følger Vrå Baptistkirke optagelser på nettet med de her billeder, interesseret på vores gudstjenester. Så der er der hørt de her møder på skud. Vi glæder os over, at vi også kan være menighed for hele landet. Der er mange, der lytter. Ja, det er gået op for, folk ringer til mig og siger, at de har fulgt os i et par år. Og vi er bare en usikker menighed. Forslået og med mange spørgsmål. Og vi længes efter flere mirakler. Vi har løfterne, men vi sidder og venter. Og vi længes. Og pludselig brød himlen ind. Vind, ild, kraft. Helligånden kom. Og det var ikke bare en følelsesmæssig invasion. Det var en guddommelig invasion. Og det fantastiske er, at Gud havde ikke valgt de mest kvalificerede og udvalgte og de stærkeste og de perfekte. Det var almindelige mennesker som os. Jeg ved ikke, om vi er fiskere, men vi kan nok slå os på, at vi også kender til at være tvivlere. Det tror jeg, vi kan identificere med. Vi kan måske også føle, at vi er svage. Det har de følt. Og vi ved, at vi har fejl, og vi har mange kampe. Det havde de. Men lige der kom Helligånden, og det giver os også håb.
Pinsen handler ikke om, hvor meget du maner dig op og tager dig sammen, og hvor stærk du er, hvor karismatisk du kan optræde, hvor højt du kan få hænderne op mod himlen. Det er ikke det handler om. Det handler om, hvor stærk Gud er. Amen. Jesus sagde, I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner. Og læg mærke til ordet kraft. Det græske ord for kraft, det er dynamis. Og det har jo rod i ordet dynamit. Kan I huske dynamit har I for Olsenband? I ved godt. Skal der sprænges? Og har han lige fået et bajer, så kunne han sprænge noget. Har han ikke fået et bajer, så kunne han ikke sprænge noget, så blev han et jammerhoved. Fordi når Helligånden kommer over os, så sker der noget eksplosivt. Ikke kaos, men forvandling. Og Peter er et godt eksempel. Jeg nævner ham næsten altid, når jeg prædiker. Fordi han var en benægter. Og han var også overmodig. Jeg troede, han kunne det hele, men han var faktisk en fej benægter. 3 gange. Bange for mennesker, hvad vi også er i Rom. Vi er sindssygt bange for at ende som fiskerne. Den indre missionske beretning, den der roman, I kender selv. Vi er så bange for at blive opfattet sådan. Det er ikke os, der står nede i Voldehar Nyborg og siger, du bliver chef snart. Han var jo også ved at ryste i bukserne. Men hun kunne jo godt høre, her var der noget. Hvad for noget? Kan I huske vidnesbyrdet? Jeg havde faktisk hørt det før, men da du sagde Holbæk, så vidste jeg ikke. Jeg tænkte på den der, Holbæk er noget for sig. Kan I huske det julekløder? Det var det eneste, der kørte ud, da du snakkede Holbæk. Så jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. Men da han sagde det, så kunne jeg godt huske noget. Ja. Men Peter, som måske heller ikke havde lyst til at stå ved, at han var en af dem, da Helligånden kom, så kunne han stå frem med frimodighed og tale og også blive straffet for det og tage straffen. Ligesom Føltved, ved I godt, Føltved blev sendt fra Aalborg til Vrå for at opdyrke området her. Det er så vildt, at den her menighed er bygget på en næsten sagt kristen revolutionærs indsats, pioneragtigt. Den her menighed bygger på det. Han blev sendt herud for mange år siden, for 140 år siden. Og I ved, hvad det kostede ham at være baptist. Han står for 1000'er, og den dag blev der lagt 3000 til, altså Peter. Han er længe før født. Ja. Han fik ikke bare mere viden. Jeg har masser af præstekolleger, der tror, at de kan bygge menighed på viden. Jeg er ved at blive sindssyg. For du kan læse så mange bøger, og menigheden udpines. Og jeg har set eksempler på, at jo mere intellektuel præsten bliver, jo færre sidder i kirken. Og menighedsrådet forstår det ikke, fordi han var jo så spændende og interessant at høre på. Men menigheden udsultes. For det er ikke viden, vi har brug for. Det er åndskraft. Det er der, vi skal hen. Og det er godt med viden, men vi kan nogle gange tro, at vi har fundet så meget vigtig viden, som vi måske slet ikke har brug for. Han var blevet fyldt med Helligånden. Og vi har ikke brug for flere smarte idéer, selvom Maria og jeg og andre prøver på at vende tingene lidt en gang, men for at krasse i overfladen. Fordi jeg tror ikke, vi skal stå på ødekassen og råbe om Jesus. Jeg tror, vi skal bygge tillidsfulde relationer, og det var det, vi gjorde i går med eventet. Vi har brug for Helligånden. Vi har brug for mere ild. Vi har brug for liv. Og vi har brug for spandevis af frimodighed fra himlen. Kristendom uden Helligånden bliver hurtigt til religion uden liv. Og det kender vi alt for godt. Men når ånden bevæger sig, så bliver tørre hjerter levende. Sårede, frustrerede hjerter får nye ben at gå på. Og i Ezekiels bog, kapitel 37, der læser vi om dalen med de tørrede ben. Profeten Ezekiel kommer og ser de her knogler. Alt er som dødt, og det er tragisk at se på. Alt er håbløst. Men Gud spørger ham, kan disse ben blive levende? Kender I beretningen? Historien? Og så siger han, du skal profetere om disse ben og sige til dem, I indtørrede ben, hør Herrens ord. Og da ånden kommer over dem, så rejser de døde ben sig op, de indtørrede ben sig op, og det bliver til en levende hær for Israel.
Og jeg kender godt til disse dage, hvor man føler sig træt, udmattet, og det er bare leverpostej på leverpostejsmad, og der er ikke engang rødbede og agurk på, så smager det ikke godt. Man har næsten ikke lyst til at spise det, men man gør det, fordi man har brug for næring. Venner, Gud kan gøre levende på ny, og Helligånden er ikke begrænset af vores svaghed, eller de grå mandage, hvor det hele synes, hvor bliver ugelang. Paulus siger i Romerbrevet kapitel 8, vers 26, for vi ved ikke, hvordan vi skal bede, og hvad vi skal bede om, men ånden selv går i forbøn for os. Det er stærkt at vide, når vi mangler ord, Helligånden arbejder. Når vi græder, når vi kæmper, når vi føler os tomme, Gud er nær. Og pinsen lærer os, at vi aldrig er alene. Jesus kalder Helligånden for talsmanden i Johannes evangeliet. På græsk er talsmanden, det er ordet parakletos. En hjælper, en trøster, en som går ved siden af os. Det betyder altså, at du skal ikke leve dit kristenliv i egen kraft. Der er en, der er kommet for at være der nær. Nogle gange så prøver vi på kunstigt at leve overnaturligt uden Helligånden. Det kan vi ikke være. Det er ligesom at sætte sig ud i båden og sige, at vi sejler uden vind, og vi ved, at vi kommer ingen vej. Jeg tror mange gange, vi som kirke arbejder på den måde, at vi tror, at vi bare skal gøre, som vi plejer, og så bliver det sådan noget i egen kraft. Sådan har vi altid gjort, sådan gør vi. For det er vi trygge, men det er ikke sikkert, at det er sådan, Gud vil have, det skal være. Helligånden giver kraft til, at vi kan elske mennesker, at vi kan tilgive at stå fast og tjene og bede og tro og leve helligt. Og så giver Helligånden nådegave. Det var lidt det, vi arbejdede med i går. Jeg sagde det også sidste tale, Korintherbrevet 12, 13 og 14. Der læser vi om åndens gave. Og det er altså naturligt for en åndsfyldt menighed, også selvom vi er baptister, at vi har profeti, at vi har helbredelse, at vi har tungetal, at vi har visdom, og vi har kundskab. Du kom med et kundskabsord længe før i gudstjeneste i aftes. Sten. Og vi har tro. Hvorfor giver Gud os de her gaver? Det er ikke fordi, at vi skal sige, det var mig, der bad, og hun blev helbredt Gud. Jeg kan huske første gang, der var en, der væltede i ånden, da jeg talte, eller bad for vedkommende. Jeg var fuldstændig, hvad for noget? Jeg kunne ikke mærke noget som helst. Men jeg kan huske bagefter, når der er andre, der skal bedes for, jeg bliver så lige lidt, ikke? Og så skete der jo ikke mere. men altså, det er ikke for, vi skal bryste os af det. Men det er fordi, at mennesker, de skal opleve Herren. Det er ikke trofæer og præmier. Det er redskaber til tjeneste, som vi alt for sjældent forventer er gyldige i vores eget liv. Jeg er rigtig glad for Bergud Skovgaard. Har tjent sammen med ham lige siden jeg var 12 år. Sætter stor pris på ham. Men Bergud Skovgaard, der tager rundt og holder Holy Spirit Night, han er altså nede med fladet nu. Han er overhovedet ikke fremme på frontlinjen nu. Han er knækket lige nu. Og jeg kunne sige til ham i sidste tale med ham, er du klar over, at du har gjort noget med min kone, som har gjort, at hun har fået det lidt bedre? Og han, hvad? Ja, du sagde noget til hende i sommer på stævnen, og det har gjort, at hun magter mere. Hun har gået op i timer i flexjob. Hun har nødt til at tage flere timer, for hun har fået det bedre. Det er jo fantastisk. Og her sidder der en knækkemand. Ja. Og der var en mand, der en dag profeterede over hende for mange år siden, da det var aller værst, at hun skulle blive rask, uden hun opdagede det. Og da han var allermest knækket, så gik jeg over til ham. Ægteskabet var røget og det. Så gik jeg over til ham, du skal bare være klar over, jeg tror på din profeti. Han var sådan, wow. Okay. Så vi er op og ned mennesker. Og det jeg vil sige med det er, han kommer ikke at holde Holy Spirit Night på næste sommerstævne. Men måske er det dig, der skal træde ud og sige, hvorfor skal jeg have prædikanten til at gøre det? Hvorfor gør det ikke selv? Disse nådegaver er givet til os alle sammen, og de er i dig. Lad være med at sidde tilbage og kigge på, at præsten gør det. Han må dumme, så jeg vil ikke. Du må gøre det. Tine profeterede i går. Du havde et kunstnerskole i går, og flere af jer fik ord. Jeg glæder mig over, at I bare tager det, og så må det brære eller briste. Vi kan godt tåle, at vi øver os. Men vi skal tage disse ting til os. Det er nytestamentligt. Det er ikke trofæer, men det er tro og opbyggelse.
En kirke fyldt med Helligånden har ikke bare gode møder. Den er en kirke, hvor mennesker møder Jesus. Det er en kirke, hvor syge bliver bedt for, hvor ensomme bliver set, hvor fortabte finder håb, hvor lænker brydes, hvor mennesker bliver sat fri. For hvor Herrens ånd, der er der frihed. Og jeg tror, vi lever i en tid, hvor mennesker længes efter frihed. Det er omtalt i 2. Korintherbrev. Jeg tror, mennesker de søger fred i mange ting. Vi søger selv succes tit. Vi søger efter penge. Vi søger efter relationer. Og vi er så underholdningsstyrede. Vi skal underholdes. Men det er tomhed, vi søger. Vi skal søge efter ham. Det tomrum, vi føler, det fylder vi ud, ligesom de 380, der ikke kunne finde ud af at vente med alt muligt, vi selv finder på. Men det er Gud, der skal fylde os, og vi skal ind i flokken af de 120. Derfor er pinse relevant i dag. Vi kender stress, vi kender frygt, og vi kender usikkerhed. Men Herren er den samme. Mange føler sig alene. Mange kæmper med angst. Mange unge mangler retning. Og I ved, hvor stor forvirringen er i den tid, vi lever i. Vi er en aktivitetsbevægelse som kirke. Det er mange frikirker. Og det er fint med aktiviteter. Det var sjovt i går. Men det er nærværet, Guds nærværet, vi skal have frem. De må ikke gå hjem og sige, at det var bare sjovt at være i kirke. De skal berøres af Guds nærværet. Og det var derfor, de strømmede til den første kirke. Ikke fordi den var perfekt, men fordi man vidste Gud af det. Og jeg tror på, efter sådan en weekend, vi har haft her, at vi er blevet mere sultne efter mere. I Apostlenes Gerninger 2, 42-47 læser vi, de første kristne, de holdt fast ved apostlenes lære, fællesskabet, brødsbrydelsen og bønnerne. Jeg tror, vi har alle dele i vores fællesskab. Og Herren får hver dag mennesker til menigheden. Jeg tror, når Helligånden arbejder iblandt os, så bliver kirken levende. Jeg tror, Gud ønsker at gøre noget nyt, også i Vrå. Ikke bare globalt, men her i vores menighed, i vores familier, i vores hjerter. Tror vi også på det? Jeg tror på det. Men det kræver, at vi er sultne. At vi åbner ordet. At vi går ind i war roomet, som vi så en film om for et års tid siden. Denne kvinde, der kæmpede i bøn. At vi nærmer os Herren og lukker os op. Salige er de, som hungrer og tørster efter retfærdighed, for de skal mættes, siger Jesus i Matthæus 5:6. Gud fylder ikke selvtilstrækkelige mennesker, men han fylder dig, når du kommer og er sulten og er længselsfuld. Og det er den længsel, vi skal bevare. Vi skal vente i bøn, vi skal blive stille i bøn, vi skal være lyttende. Og da de åbnede deres hjerter, disse 120, og stod fast, så det sikkert var svært, så svarede Gud. At vi søger ham, ligesom dem, at vi prioriterer hans nærvær. Og vi ved, at Saulus, som troede, han tjente Gud, som var langt ude og en ond mand, selv ham mødte Gud. Det hårdeste mennesker kan blive grebet af Gud. Så lad os blive fyldt på ny. I Efeserbrevet står der, lad jer fylde af ånden. Og det betyder på græsk grundsprog faktisk, at vi bliver ved med at blive fyldt. Det er ikke bare en engangsberøring. Det er dejligt at få en snak med Josef i går, og måske opleve at blive berørt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med alle de profetier, der lød i går. Fordi jeg har simpelthen ikke overskud til at klippe dem ud hver især og prøve at finde det på Facebook og sende, fordi det er jo mange af jer, der har spurgt, må jeg ikke få optagelserne. Var der noget af det, han sagde, hvis nogen kan huske? Var der noget, han sagde, som var meget, meget problematisk, hvis andre hørte det? Jeg husker det meget, meget rundt og roligt. Der var lige den der med, ham der var ude i den der svinestald, da han var helt ude der. Hvad gør du med de her staldørssalg? Ja, men nordjyder, jyder, de er ude for lov og ret. Altså, han havde ikke sin retfærdighed, var det ikke det, han sagde? Ja, og jeg drillede Josef. Ja. Min ældste datter, hun siger også, jamen i Nordjylland, der må man godt arbejde sort. Nej, man må ikke. Ja, det gør de da alle sammen. Ja, det behøver du ikke efter det siger. Nå, det jeg prøver at sige, det er, jeg håber, at når jeg har hørt det hele igennem, at jeg faktisk bare kan lægge optagelsen ud, og så kan I selv høre den.
Men jeg har bare sådan den der forsigtighed af, at vi skal også beskytte hende. Men der var ikke nogen, der blev peget ud af, at du har vist utroskab i dit ægteskab. Det var der vist ikke nogen, der blev. Der var ikke den slags. Men han sagde jeres navne. Og derfor så kunne det jo godt være, at I ville have, at det skulle være bare. Det tager bare lang tid at klippe så mange ud. Nå. Men jeg skal nok høre det igennem, så må I jo sige, hvis I synes, det er for meget. Vi kan måske lægge den ind i Messenger. Ja. Det handler om at blive ved med at blive fyldt, og blive ved og blive ved. Og vi bliver nødt til at se i øjnene, at vi er som båden, der ligger. Vi bliver trætte, vi bliver distraheret, og vi møder modstand. Og jeg synes, det var så godt, det han sagde med de 3 storme i vores liv. Og han startede med, at der er også de storme, der påføres udefra. Vi ikke selv har ansvar for. Det er ikke alt, der er svært i dit liv, som har noget med dig at gøre. Det er også med at gøre, at mennesker ikke altid kan finde ud af det sammen. Eller har forskellige syge. Måske sidder du her og siger, at er Helligånden virkelig for mig? Er det ikke kun for prædikanter? Det er jo så let, hvis det er prædikanten, der hele tiden har salvelsen. Men ved I hvad? Prædikanten har altså også brug for, at du træder frem. Og lad Helligånden være aktiv i dit liv. I Apostlenes Gerninger 2 står der sådan her: For løftet gælder jer og jeres børn og alle dem, som er langt borte. Det gælder alle, som kalder på Herren. Lad os have den relation. Ja. Og så er pinse ikke... Det har altid provokeret mig, at når vi skal snakke om helligdage i vores land, så bliver det fridage. Ja. Jeg er vokset op i en familie, hvor vi skulle ud i naturen tidlig pinsemorgen og se pinsesolen danse. Og så skulle vi hen i gadekæret og se hornorkestret. Og så havde det været en god pinse. Jeg kiggede på min far, så sagde at du har misforstået noget. Fordi det er jo bare, fordi du godt kan lide årstiden og stemning. Jeg kan også godt lide helligdag, hvor vi kan komme i haven, og der er solskin, og vi kan komme i sommerhus og ud med campingvogn. Jeg kan godt lide det. Men pinse handler om åndskraften. Det handler ikke om stemning. Det handler faktisk heller ikke om skøn gentagelse af højtidelighed. Det handler om, at vi får ny kraft. Så når vi siger, at vi skal høre pinse, eller vi skal se pinsesolen danse, så skal vi se et hornorkester. Ja, fint. Dejligt. Men koncentrer om kraften. Det er det, du har brug for. Og så er alt det andet, vi har gjort til sådan en slags... Vi har puttet noget i stedet, vil jeg kalde det. Og det har udvandet det. Det må vi da gerne dyrke, ligesom vores juletræ. Men det er stadigvæk ham, det skal handle om. Undskyld, at jeg provokerer, men jeg mener det. Er I klar til at lade jer fylde på ny og på ny og på ny? Er I klar til at gå for den her menighedslejr, og jeg slutter nu, og sige, jeg vil have mere, jeg vil grave dybere, jeg vil tage det mere ind, for jeg vil have mere af den kraft, jeg vil have mere af den ild, jeg vil have den frimodighed, jeg vil tjene begejstret, som Peter pludselig gjorde, og de andre. Skal vi rejse os op? Mette, tager du ikke lige klaveret? Prøv lige at lade os række vores hænder ud og sige, Helligånd, fyld os på ny. Vi sang, Helligånd, vi venter på dig. Kan I huske det? Har I den? Nu beder jeg, så lad os synge den. Far i himlen, vi har brug for ikke at være trætte, forslåede kristne, som synes tingene er svære. Det er det. Men vi har brug for at mærke din ild på ny, din kraft. Vi har brug for at mærke, at vi fornemmer, at du bærer med, og du giver os ben at gå på. Lad os være bærere af din ånd. Hjælp os i den her by at grave dybere og træde nogle spadestik længere. At vi må se, at mennesker ikke tales til døde af vores progressive vidnesbyrd, men at de gribes af dit nærvær, fordi de kan se,
at du er en levende virkelighed. Må vi få lov til, i de 3 menigheder, vi er i byen, Valgmenighed, Folkekirke og Frikirke, må vi få lov til at få travlt her. Må vi få lov til at opleve, at mennesker søger dig. Må den stille vækkelse, som foregår i øjeblikket, må den ikke gå udenom Vråby og omegn. Jeg beder dig for Kajs ned i Folkekirken, og hun må få travlt. Jeg beder dig for mine kollegaer over i Valgmenigheden, Michael. Jeg beder dig om, at han må få travlt. Og jeg beder dig om for Vrå Baptistkirke, at vi pludselig må arbejde på en anden måde, fordi mennesker søger dig på en ny måde, vi ikke har kendt. Må det ikke være stemninger, vi dyrker, men må det være i din ånds kraft, at vi er menighed. Det beder dig om. Jeg beder dig for den enkelte af os, som denne her weekend har fået opmuntring. Hjælp os at gå og fortsætte løbet og fuldføre. Og se, at vores by griber dig og siger ja til dig. Det beder dig om i dit dyrebare navn. Kom med din ånd og tal liv ind over vores by her. Det beder vi dig om. Det beder vi dig om i Jesu navn. Skal vi synge den sang? Kom som du Lord.
Kom som du vil. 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 Og vi skal til at slutte af os på et tidspunkt. Tak fordi, at du er alle stedsværende, Helligånd. At når vi kommer hjem, så er du der også, far. At vi kan kalde på dig lige meget, hvor vi er. Og lige meget, hvor vi er i vores liv, far. Så vil du være der, ligesom vi også hørte i går, at du er der bare. Du glæder os ved os. Du er tilfreds med os, far. Når vi kommer til dig, far, så er du tilfreds med os, far. Tak fordi du er lige der, far. Tak, Jesus. Tak, far, for den her weekend. Ja, vi synger en lovsang, som gav rigtig meget mening for os i fredags at synge, og den vil Mette synge med os nu. Og så vil jeg bede dig om, Mette, at når vi har sunget den, at så synger vi velsignelsen. Og så vil jeg sige til jer, når I kommer hjem, og I sidder i jeres walkroom eller jeres lønkammer og beder og læser, så vær åbne over for, at nådegaver pludselig træder i funktion i jeres liv. Det er pinse. Mange af os har fået tungetale, ikke i Guds hus. Vi har fået det, når vi stod og sang lovsang i bruseren, eller når vi stod og smurte madpakke. Vær i bøn og lad tingene blomstre frem. Vi er ikke en kirke, hvor vi står og bræger højlydt, men have det med i jeres liv. Det er tit, at jeg er lidt flov, når I ser mig, især elektrikerbilerne i byen. For jeg sidder og taler tunge, når jeg kører bag rattet og synger lovsang. Jeg tænker, hvad tænker I? Fordi hvis I kunne se telefonen, er jeg jo ikke tænkt, jeg sidder ikke snakke i telefon. Jeg sidder og beder. Ved I hvad, det er så dejligt rum. For der er ikke nogen, der er kun dem, der kører forbi, og de tror, du snakker i telefon. Så hvis du synes, det er svært at tale i tunger i offentlige rum, så gør det, når du er alene i bilen og sådan nogle steder. Syng lovsang, bed højt. Og råb, hvis du synes, at børnene er vanskelige, så råb til din Gud, som vi også har sunget. Så lad de her ting boble frem i dig, og nogle af jer, I skal lade være med at lukke munden, når I mærker noget på tungen. Så er der noget på trapperne, som Gud vil. Så træd ud i det. Yes. Værsgo. Syng den her. Du er min Gud.
finder styrke i dig. Når alt går galt, ja, så er du der. Viser mig vejen igen. For du er min Gud, jeg tilbærer dig, bøjer mig ned for dig, fred. Og du er min fred, styrke og tryghed. Jesus, jeg elsker dig. Syng det en gang til. Du er min Gud. For du er min Gud, jeg tilbærer dig, bøjer mig ned for dig. Du er min fred, styrke og tryghed. Jesus, jeg elsker dig. Livet er hårdt, og når jeg søger bort, leder du mig til dig. Der i din favn, i tryghedens havn, finder jeg vejen igen. Du er min Gud, jeg tilbærer dig, bøjer mig ned for dig. Du er min fred, styrke og tryghed. Jesus, jeg elsker dig. Du er min Gud, jeg tilbærer dig, bøjer mig ned for dig. Du er min fred, styrke og tryghed. Jesus, jeg elsker dig. Jesus, jeg elsker dig. Jesus, jeg elsker dig. Så lad os synge velsignelsen sammen. Er det okay at tage hinanden i hænderne? Også en god måde lige at slutte vores weekend af på. Selvom vi også lige skal ud og spise sammen. Og bare stik lidt. Bare stik lidt over. Det tager jeg længere fra væk. Nu kan jeg. Herren velsigner dig og bevarer dig, lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giv dig fred. I pray that angels will be right by your side, so you may see that God in heaven, He will take good
Jeg har en lille opfordring til os. Vi skal ind og spise rester nu, og det har været overdådigt vores mad her på weekenden. Kunne vi gøre, at vi sad i samme rum? For jeg har brug for, at Anders kan råbe os op, og det der med, at vi sidder spredt, det er ikke så godt. For vi skal lige kommunikere og lave nogle aftaler sammen som mening. Så kan det lade sig gøre, at vi spiser inde i spisesalen? Ja, fordi Anders skal kunne råbe jer op, og vi skal interagere med hinanden, når vi er derinde. Så hvis vi lige holder os samlet i samme rum, når vi spiser. Okay? Det er opfordringen. Jeg tror, det var eller Jesu ord til Efesermenigheden i åbenbaringsbogen. hvor han siger, han oversætter dem og siger, at de gør det sådan set rigtig godt. Og så siger han, at ja, det er imod jer, at I har svigtet den første kærlighed. Og så forklarer han, at den første kærlighed, som de havde svigtet, det var Jesu kærlighed til dem. Og den har jeg ikke lige tænkt før. Så det slet ikke, jeg faktisk skrevet ned. Så det er faktisk en mulighed for at huske det. Så hvis der er nogen af jer, der kan bruge det noget, så skal jeg gøre det. Jeg kan bare mærke, at Guds ånd er her. Fordi han har startet nu her den anden aften. Og det var med at helbrede mit hjerte. Føle mig endnu mere med kærlighed fra ham. At jeg ser, hvor meget jeg har i ham. Og det glemmer jeg i min fortravle hverdag, hvor jeg tror, at jeg skal præstere. Så glemmer jeg at se alt, hvad han har givet mig. Og hvad han har lagt til rette. Og det håber jeg også, at I andre bare mærker i Josef. Jeg var med til at åbne med Helligåndens kraft vores øjne, så vi så. Og vi ser og mærker alt det, vi har i Kristus. Hvor meget vi elsker på trods af, hvad vi har fået til, hvad vi har gjort og sagt, og hvilken temperament vi har, om vi har en dumdag, eller hvad vi har. Og så elsker han, og så at han er tilfreds med os. Jeg er ikke altid tilfreds med mig selv, og det har bare været så stærkt at mærke det igennem Josef. At Gud har sagt, jeg elsker dig, Stine. Og jeg ved godt, du ikke bliver bedre, uden jeg griber selv. Og jeg ved det. Og jeg håber bare, at nogle af jer, I også har fået lov til at opleve det. Ja, for det giver godt frihed. Det er derfor, jeg står sådan. Fordi at han elsker mig. Og derfor vil jeg gerne elske jer. Tiden har været lidt en sjov fase med Gud, og sådan har lige haft det svært ved at placere mig i forhold til ham og alle sådan nogle ting. Og så i går aftes, da vi startede med lovsang, så var jeg sådan, jeg kunne godt mærke, at jeg var ikke lige sådan i ånden. Det kan godt ske, at det var i mig, jeg var ikke den. Så jeg sætter mig lige ned og læser den salme, jeg er kommet til salmernes bog, i håb om, at der sådan lige er noget, der står ud. Det var der ikke lige sådan noget særligt. Men så sidder jeg lige sådan med lukkede øjne, og så, jeg har virkelig ikke sådan en imagination, der kan se alt muligt for mig, men jeg fornemmer sådan en fugl, der sidder, og så kommer der en stor hånd ned til den, og ligesom giver den mad. Og så kommer jeg til at tænke på her i Matthæus 7, hvor at der står der med, at fuglene de får mad fra Herren, selvom at den ikke rigtig gør noget. Og så det næste, der står, det er det med, at vi kan ikke forlænge vores liv med så meget som en dag. Det bekymrer os. Og det sad jeg egentlig lidt tænkt lidt over, og sådan havde den følelse af, at jeg skulle dele det, men jeg vidste ikke lige, sådan, hvad jeg skulle gå med det, så jeg holdt det bare lidt selv. Og så går prædiken ligesom i gang, og det slutter også med, at Josef han taler ind i nogle af vores liv, hvor han taler til mig lige præcis ind i bekymring, og siger det her med, at jeg behøver ikke at bekymre mig om min fremtid, og Gud han har fuldstændig styr på det, og jeg tror, jeg har haft rigtig mange bekymringer, både med altså sådan, hvad der skal ske i min fremtid personligt, og livet og mor, og der er rigtig mange ting, der er fyldt. Så det var bare mega sådan, fantastisk, at han bare lige talte det fuldstændig ind i mit liv, fordi han havde hørt, at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle studere, men han vidste ikke. Jeg har ikke sagt mere om det til ham. Så det var bare virkelig skarpt det her med, at vi blev mindet om, at det er jo os alle sammen, at vi kan ikke forlænge hverken vores eget eller andres liv ved at bekymre os. Så ja, bare stole på Gud og være i det. Ja.
Jeg har også oplevet noget specielt, som jeg gerne vil dele her. Så de sidste 3 år, der har i 2 personer haft, eller 2 perioder af mit liv, har sådan meget barnløshed, og stiller mig selv et spørgsmål i lang tid af de der perioder. Hvorfor kunne jeg ikke bare have haft det, dengang jeg var ung? Så det har fyldt rigtig meget. Men så det at komme her, også i hverdagen, altså, ja. Og så bare se i de der små øjne der bare tager imod, og det er bare helt specielt at være her af den grund, at man føler nærmest, at man bare lige kan gå ind i de der hjerte, de går ind i ens hjerte, ikke? Så det er også frit på den måde, at jeg kan bare mærke, at det hjælper så meget. Ja. Og så er der også den der, tænker jeg med, at man kunne sige, jamen så er det bare overhovedet ikke mere, så har man slet ikke den sorg mere. Men jeg synes, det der, det lavede op til i går også, det var netop så menneskeligt, at vi er mennesker, og der er ting i vores liv, altså det kan vi jo ikke lyve om, det ved vi i hvert fald, ikke? Os, der sidder her, men at vi kan være autentiske og dele ting, og der er også nævnt det profetiske, at det kommer med Guds ånd. Ja, og så da det skete med Lars, at han så skulle være barn, og jeg skulle tage ham. Det var fedt, vi kunne tage imod med alle ældre. Der var også bare, wow, nogen hun løb lige ud og forvandt, og ja, og Tom stod derude, så det var rigtig godt. Og så kom vi jo tilbage hertil. Så dejligt at være sammen her.